Frederik Mortensen, nederlag i dag på DS Arena mod Jamburg FC. Hvad følelse står du tilbage med her efter kampen? Rasende og skuffet. Det er jo sådan en kamp her, nej, vi spiller ikke vores bedste kamp. Men når vi ikke er der 100%, så er det egentlig ligegyldigt, hvilket hold vi spiller mod i den her række, så får vi ikke 3 point. Og som jeg sagde, når vi ikke spiller til, hvad vi bør spille til, så skal vi bare spille 0-0 i sådan en kamp her, i stedet for at jeg laver selv en fejlaflevering op til målet, og det må selvfølgelig ikke ske, men vi kan også nå at rette op på det efterfølgende, og generelt så mangler vi lige det sidste i de forskellige sekvenser. Vi har også chancer til at score, hvor vi skal være mere kyniske. Så det er, ja, det er bare manglende kvalitet fra egen side i dag. Det er jo ellers ovenpå en god periode, hvor vi har fået 5 point. Hvad er det, der gør, at vi ikke helt er der i dag? Jamen, jeg ved det faktisk ikke engang, for der var god stemning nede i omklædningsrummet inden, og vi troede på det. Jeg kunne mærke folk, og folk de troede virkelig på det. Og vi kommer egentlig også godt ud til kampen, hvor jeg synes, vi er dominerende de første 10-15 minutter, og så er det, som om vi overlader initiativet lidt til dem. Kommer til pause 0-0, hvilket egentlig er helt fair, og i anden halvleg, så synes jeg, at altså, vi er klart mest på bolden, og det virker som om, at Jammerburg de bliver træt. Men ja, vi får ikke rigtig udnyttet vores chancer, og så får de jo et heldigt mål. Og det er jo bare ja, det, der kendetegner et hold, der har haft det svært. Så er det de der marginaler, der er imod en. Så nu er det på med arbejdshandskeren frem mod kampen her på DS Arena mod Esbjerg? Ja, vi har ikke andet for. Vi kan i hvert fald ikke begynde at ligge os ned og så have ondt af os selv. Så kommer vi ingen vegne. Så nu skal vi lige hjem og kigge os selv i spejlet i morgen, hvor vi har en fridag. Og så søndag, så står det på lidt restitution. Og ellers så kigger vi fremad mod det næste kamp. For som jeg sagde, det er kun os selv, der kan gøre noget ved det. Det nytter ikke, at vi allerede begraver os selv. Ja, det handler om, at vi skal hanke op i os selv. For hvis vi gør det, så har vi så meget kvalitet i det hold, at vi skal og bør få flere point. Tak for det, Frederik.